sket noget hjemme hos dem. Ja. Ej. Det var da underligt, hun ikke kommer, og hun ikke giver besked. Nå, så kan jeg jo tage lidt kaffe. Så er det godt nok snart. Hej! Jeg har ventet på, at du skulle komme. Vi er jo langt over tiden. Nå, undskyld, jeg var lige lidt forsinket. Jeg kunne ikke nå det. Jeg kunne ikke lige finde. Okay. Jamen, så synes jeg, vi skal hurtigt gå i gang. Skal jeg bare sidde her? Ja, kan du sidde der og vil du have lidt kaffe? Nej, tak. Nå, okay. Du skulle da lige have tilbuddet. Ja, men vi skulle jo lige have en snak i dag om jobansøgning. For det er jo det. Det er jo det, vi arbejder sammen med. Jeg vil lige sådan høre, hvordan er det gået siden sidst? Det er ikke gået særlig godt. Er det gået særlig godt? Nå, vi har ikke nogen bil, og vi kan ikke... Jeg kommer for sent i dag, fordi vi ikke har nogen bil. Og det med bilen, det irriterer rigtig. Går der ikke en bus? Det har jeg ikke lige tjekket. Nå, det har du ikke tjekket? Nej. Nå. Min mand sagde, at han ville tjekke det, men jeg kan ikke finde ud af det. Men min mand sagde, at han ville gøre det. Nå. Så jeg har ikke hørt, hvad min mand har fundet ud af. Nå. Ja, men nu skal vi jo altså snakke om jobansøgning. Nu skal vi jo ikke sådan lige høre om en bil, der er gået i stykker. Nej, men det er jo også svært at finde et job, når jeg ikke har nogen bil. Jamen altså, der går jo da offentlige transportmidler. Gør der ikke der fra Varde, hvor du bor? Jo, det gør der, men jeg kan ikke finde ud af det. Jeg kan ikke finde ud af at tjekke det. Du kan ikke finde ud af at tjekke det? Nej. Nå. Jamen, kan din mand så ikke hjælpe dig med det? Jeg spørger ham hele tiden, men han gider ikke at hjælpe. Og gider han ikke at hjælpe dig? Det siger han ikke tid i. Nå, hvem skal så hjælpe dig? Vil du hjælpe mig? Ja, det kan jeg måske godt, men nu er det jo ikke sådan set ikke lige det, at vores forløb handler om. Jo. Måske du kan lære mig at tjekke, hvordan man kigger efter bussen. Hvornår bussen den går, og hvor den går. Mm-hmm. Ja, jo, men det kan jeg måske også godt, men altså, jeg synes, vi snakker om jobansøgning, ikke også? Fordi du skal ud og arbejde. Ja, det ved jeg godt. Men måske jeg skal finde nogen, der kan køre mig så. Hvem skal køre dig? Det ved jeg ikke. Måske min mand kender nogen. Måske du kender nogen, der kan køre mig. Når jeg skal Nej, det skal jeg jo ikke finde ud af i forhold til det, når du skal på arbejde. Det skal jeg jo ikke finde ud af som din mentor. Nej. Det skal du selv sørge for. Måske du bare kan hjælpe mig de første par gange. Jamen, hvordan vil du have, at jeg skulle kunne hjælpe dig? Har du ikke en bil? Jo, jeg har en bil. Men det skal jeg da ikke bruge til det. Nej. Men det er så svært, når vi ikke har en bil. Det er svært at finde ud af det hele. Okay. Ja, jeg synes jo altså, at vi skal snakke om det i dag. Tiden går jo, og jeg synes, vi skal se at komme i gang med at snakke om jobansøgning, i stedet for jeres bil. Ja. Ja, jeg er bare så skuffet over den bil. Jeg synes godt, du har hjulpet os noget mere. Kunne jeg have hjulpet dig noget mere? Hvad mener du med det? Med noget forsikring og... Vi vidste ikke engang, at vi ikke havde en kaskoforsikring. Og måske du kunne have hjulpet os med at sætte os ind i tingene. Vi er nye her i Danmark. Vi ved det ikke. Jamen, jeg har da ikke noget med forsikring at gøre. Vores mentorforløb, det handler jo om, at jeg skal hjælpe dig med at søge job. Ja, men hvis du måske vil hjælpe mig med det i fremtiden, så vi ikke kommer ud for det her igen. Altså, jeg kan godt sådan hjælpe jer lige på glæde med nogle ting og forklare jer nogle ting, hvis det kan jeg godt. Men jeg skal jo ikke fragte dig i bil. Jeg kan jo ikke fragte dig til og fra arbejde. Og jeg kan jo heller ikke tage mig af dig sådan hele tiden. Nej, kender du nogen, der kunne hjælpe med det? Nej. Så man kan blive sat ind i det? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej. Jeg kan da lige tænke over det. Ja. Men
Jeg tror ikke, jeg kender nogen. Nej, okay. Det er bare rigtig træls med den bil. Vi bruger den til alt. Jamen, så må I jo have en anden bil. Ja. Kan du hjælpe os med at finde en ny bil? Men det er jo ikke min opgave som mentor for dig, og skal hjælpe dig med at købe en ny bil. Jeg skal jo hjælpe dig med at finde et job. Det er jo det, vi har aftalt i vores mentorforløb. Ja, det er bare rigtig træls. Kan din mand ikke finde ud af et eller andet med at kunne købe den her nye bil? Jeg kan prøve at spørge. Okay.